er klar til den første koncert i aften. Er vi klar? Ja, vi er klar. Vi har jo allerede spillet, og Brooklyn har været blindet med spilling. Og der er stadig der er god stemning, og der er masser af folk, men der er stadig lidt plads. Ja, og det er der også til koncerterne i Køling aften, altså til 20 hver aften kl. 19. Festtalen på Jørgensen. Det er med en glæde at være med til at fejre åbningen af Jørgensen Jeg vil jo sige, at I skulle tage at få bestilt en billet. Det kan man gøre over net. Man kan bare komme her ved indgangen til en billet. Das Potenzial hier in der Region ist, denke ich, außerordentlich. Hier waren schon sehr, sehr viele Gäste auch schon zur Eröffnung. Så jeg regner med at tage en rigtig, rigtig god oplevelse med herfra, som anderledes end bare at sidde derinde.